Den ligger i Cambridge i England. Så skal vi ikke få ham i ring. En stor varm hånd til The Blue Corner, Simon Forrest. Simon Forrest, 38 år gammel, og fra Cambridge i England. Også under fighternavnet Freedom Fighter. Og har en rekordliste på 17-17. Jamen, så er det en rutineret herre, der kommer ind. Og han er altså angiveligt kommet for at tage hævn fra, da det var Oliver Simonsen, der tog sine titel tidligere over i England. Sine VM-titel derovre, og skal nu hævne det på sin landsmands vegne ved den lejlighed. Spændende. I løbet af aftenen, der har vi jo sagt midlertidigt farvel til en og definitivt farvel til en anden legende herude på Vestegn. Men heldigvis har vi lidt tilbage på hylderne, og det er så en, som vi skal se i det røde hjørne. Jeg kan ikke sige godt, meget godt, alt for meget godt, og den mand, han fortjener simpelthen det bedste. Og i aften, der fortjener han det største biler, fordi det er en svær opgave at på. Så, mine damer og herrer, så er vi på vej til at skulle få Oliver Simonsen til det røde hjørne. Der kommer han. Oliver Simonsen. Og hvis man skulle være i tvivl om, hvem der bliver holdt med, jamen, så taler billederne altid med sit tydelige sprog. Han er altså en, der begejstrer publikummet her i musikteateret her på Slund. Og herude hedder han kun Olli. Hvilket du vil høre, når de begynder at råbe. Snus som Olli bliver lovet. Der er ingen tvivl om, at det bliver altså 3 gange 3 minutter med fuld opbakning til den her fanfavorit fra Albertslund. Og det ser ud som en fysisk stærk modstander, han har der fra England. Og han kommer altså hertil, den britiske fighter, med 2 nederlag. Begge på en split decision. Mens Olli, som vi jo nok bare bør kalde ham, han kommer altså med 3 sejre i træk. Ja. Det er englænderen, der stamper i Ollis hjørne for at vise, at han har styr på det og skal have den dårlige energi derovre fra ude. Det tager Oliver Simonsen helt roligt. Ja, altså 2 gange europamester ham her, så han ved, hvad det handler om. Mens Oliver Simonsen jo har både en WKA-titel og en WBC-titel på sine meritter. Og nu ser vi de begge to gennemføre den her rituelle fighterdans, som der ikke er givet plads til i de andre kampe. Fordi det simpelthen tager for lang tid i et så langt stævne som det her. Men Oliver Simonsen, han gør sin par færdig. Lad os se, om englænderne kan hævne sin kammerat. Han ser i hvert fald skarp ud. Det må man sige. Han står klar og venter på sin modstander. Så de hvide shorts, Oliver Simonsen i de røde. Og en sidste pep-talk for hjørnet derovre.
masser af start for Simon Forrest. Jamen, de bliver pareret. Godt, det der. To solide fighter, der står godt til hinanden. Fuldkommen lige. Vi ser hinanden lidt andet. Og det kan jeg egentlig godt forstå, fordi de netop står så godt til hinanden, som de gør. Det ser ud, som om de er meget lige. Men Oliver virker alligevel mere toneangivende, primært på grund af sin kombinationsslag, hvor han hele tiden slår mere end et enkelt slag, står 2 eller 3 slag ad gangen. Så er der en fantastisk venstre der. Fuld koncentration, og så er det Simonsen, der virker til at bevare fatningen. Det er også to, der heller ikke har gået helt i offensiven nu, som de så i opgøret for lidt siden. Så kommer der noget her for Oliver Simonsen. Godt bokset, det der. Oliver tager nu overtaget her. Han går ind og skaber afstand pointmæssigt til sin modstander. Tager omgangen her til sidst, så der ikke er tvivl. Fremragende start på kampen. Slut på første omgang, og det har altså været en omgang, hvor man tydeligt kan se, at det er to her, der ved, hvad det handler om. Men også to, som ligner, de står rigtig godt til hinanden. Ja. Jeg kan så fortælle, at jeg talte med Oliver nede i omklædningsrummet, og han fortalte mig, at han under sin forberedelseskamp her havde i sin visualisering af, hvordan det ville gå, havde en forestilling om, at han ville afslutte en serie med en direkte højre hånd og stoppe sin modstander. Altså et langt lige kryds, og modstander derefter vil være knockoutet. Det er jo spændende at se, om det går i opfyldelse. Han har i hvert fald forsøgt højre hånden nogle gange, og den sidder godt, når han slår den. Men den stærke englænder har altså ikke lagt sig ned nu. Og Steffen Weisse, som vi ser, giver pep-talk herude. Han kan vel ikke kun være tilfreds med sin fighter her, Oliver Simonsen, men med hele stævnet generelt. Så det er altså et flot punktum, der bliver sat her med to rutinerede herrer. Ja. Og der ser vi jo så en af de forskelle, som der har været i det røde hjørne, der når Weisse og Talarik har været i hjørnet. Det er måske det mest rutinerede trænerhjørne, man overhovedet kan have. Og nu bliver der altså skruet op for tempoet hos de to. Var det godt. Fremragende bokset af Oliver Simonsen. Der kommer højre krydset igen. Han er god til det der. Jeg kan godt lide, at han slår de der 2 og 3 slag ad gangen. Men englænderne er ikke ufarlige. Og det engelske hjørne vil have ham frem, men jeg synes Oliver tæmmer ham lidt. Så går de lige og snakker lidt. Oliver bliver sur over, at han sparker for lavt. Kommer lidt
på hælene her. Oliver Simonsen. Ja, han mistede lige overblik et øjeblik. Men det er ikke ramt. Og det er stadigvæk ham, der lægger presset. Men nu der bliver Oliver ramt hårdt af et kryds. Jeg synes, englænderen kommer godt igen. Og god low kick. Jeg synes, Oliver Simonsen skal op i tempo nu. Han er ved at forære lidt af det væk. Det forspring, han skabte i første omgang. Han går sådan, backspin albu, der skæben. Han har fuldkommen fat i modstanderen. Han skal bare fortsætte her, Olli. Jeg tror, at han var rystet, englænderen. Ja, det er til hans fordel. Den kommer ind i en clinch her og får taget nogle sekunders pusterum. Og så kom krydset. Hvor er det godt. Jeg prøver albuen igen. Dengang går den ikke rent ind, men... Og de ender i en clinch. Rammer han hårdt med højre hånd igen. Slut for anden omgang. Ja, han når faktisk at hive den omgang hjem. Jeg synes ellers, han var ved at smide den, men jeg er ikke i tvivl om, at Oliver Simonsen også vinder anden omgang. Og hvis de når holder stik, jamen, så er vi ude i en situation, hvor Simon Forrest han skal ud og virkelig skrue bissen på og formentlig stoppe Oliver Simonsen i tredje. Eller i hvert fald vinde vældig overbevisende i anden omgang. Ja. Han kan jo reelt tage et ekstra point. Enten ved at bokse overbevisende, eller simpelthen ved at få Oliver til tælling. Men lad os nu se. Jeg synes, det er en meget lige kamp. Igen en fantastisk flot matchning. God kamp. Og igen ser vi over i hjørnet der Brian Talarik, som jo blev verdensmester for lidt mere end et år siden i en alder af 59 år. Og Steffen Weisse, der er tidligere både Europa og verdensmester. Det er et meget erfaren hjørne. Sidste omgang for i aften her i Albertslund. 15 fantastiske kampe, vi har på tapetet. Nu er det altså ved at lakke mod enden, og Oliver Simonsen, der skal forsøge at forsvare den her føring, han formentlig har nede hos de tre sidedommere. Øj, det er godt. Den baghånd sidder altså godt. Du må ikke sparke, når han er nede på gulvet. Får han også videre kamplederen. Ja, det ligner heller ikke noget. Sparker ham efter, han er faldet ned. Nu skal Oliver lige holde fast. Kom ind og læg presset. Sådan der. Virker til at have overskud hans engelske modstandere, der også er lidt på tå. Men så er det Simonsen fuld fokus. Ja, englænderne er bestemt ikke færdig. Kommer ind med et hårdt knæ her. Flyvende knæ der, ja. Godt krydser Oliver Simonsen der. Englænderne er helt ude på hælene, men kommer igen. Han er også fint nok til at parere det, der kommer imod ham, Oliver Simonsen. Ja. Ikke super meget, der går ind for englænderen. Nej. Igen god parering. Og så fine kombinationer. Det er fremragende bokset. Prøv at se, hvordan han bare bliver ved med at gå hen foran ham. Han er der hele tiden. Englænder får slet ikke fred. Han står foran ham. Får ikke tid til at tænke. Krydser, kom, krydser. Cirka et minut igen. Og så var lige det, han havde kaldt. Det var præcis det, han havde visualiseret. Sådan.
taler om en forudsigelse. Og det er ikke mange, vi har set af dem i aften, men en ren træffer og tælling over højre. Og nu kan det næsten ikke gå galt for Oliver Simonsen. Nu skal han bare holde fast. Jeg havde troet kampen var slut der. Det er fremragende, at englænderen kommer op og står igen og forsøger at ryste Oliver der. Han har altså ikke ladet sig kyse af det her. Han har stadigvæk mere at byde på. Han satser alt nu. Han ved, at han skal vinde på knockout, hvis han skal vinde. Oliver slår igen. Cirka et halvt minut igen af den her fantastiske fight. Bliv ved med at bevæge dig, Oliver Simonsen. Bliv ved med at bevæge dig. Og englænderen kommer stormet med alt, hvad han har her til sidst. Oliver Simonsen kan kontra hele tiden. Ikke. Og det er sejr hjemme for Oliver Simonsen, der virkelig fik folk til at juble og komme op af sæderne. Alle står stort set op her i Musikteatret, og de ved godt, hvad det betyder. En kæmpe kamp. Men også stor ros til Simon Forrest, som virkelig gav ham kamp til stregen her. En fantastisk fight mellem de to. Vidunderlig kamp. Men der er vist ikke nogen tvivl om, hvor det her det bærer henad, og en tælling til sidst. Der er slet ingen tvivl. Tydeligt sprog. Der er slet ingen tvivl. Den kan jeg ikke tage os selv. Englænderen, han står deroppe og siger, fuck! Men tal om at lave en forudsigelse, siger, jeg sætter ham ned på et højrehåndskryds. Han vader direkte ind der. Bum, sådan skal det gøres. Det er lidt frækt, når man har kaldt den først. Men sikke en sejr. Stor respekt naturligvis mellem de to. Ja, han er ærgerlig, Simon Forrest. Han kom med alt, hvad han havde. Ja, han gjorde det virkelig. Han gjorde det rigtig godt. En Oliver Simonsen i topform. Og anerkender også sine britiske modstandere. En A-klassekamp, der gik samfundet 3 gange 3 minutter, blev med dommerstemmerne 2-1. Hvad sker der her? Vinder i det med dommerstemmerne 2-1. Oliver Simonsen altså vinder aftens sidste matchup. En smule overraskende måske igen. Vi ser en split decision her. Det er også tredje nederlag på et split endnu i Simon Forrest. Han har heller ikke hældet med sig. Men det burde vel have været 3-0. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om det er den samme dommer, der har de 3 kontradomme. Fordi det er ganske enkelt forkert. Det er simpelthen ikke godt nok. Ja, vi ser jo også en knockdown, hvor han kommer til tælling, og det burde også tale til tydeligt sprog, men det skal være en klar sejr. Jeg ved godt, han kaster alt ind, og han imponerer til sidst, men han er ikke i nærheden af at vinde kampen. Men det bliver altså til en sejr, og Steffen Weisse ud til venstre kan altså juble over, at det ikke kun var til en sejr til stort til alle hans fighter, men det var altså også bare et fantastisk stævne, vi har været vidne til. Ja. Hvor vi altså været i gang siden kl. 18. Og nu hvor vi efterhånden kommet op på tiden, den flyver afsted, når man hygger sig. Vi er på midnat. Fantastisk stævne. Et par afsluttende år her, Marconi. Ja, ikke andet end at det her, som du siger, udover at være et fantastisk stævne, har igen vist, at i Danmark, der kan vi faktisk sammensætte høj klasse af en kampsport, som bliver mere og mere populær i Europa.